Goddag, jeg hedder Bag, og jeg vil fortælle lidt om min NG-forsøg, der handler om grundvandsdannelse. Og først vil jeg gerne fortælle lidt om formålet ved denne forsøg. Formålet ved denne forsøg det er at få en forståelse over for, hvordan størrelsen af partikler nede i jorden det har en betydning for vandgennemstrømningen, og dermed en dannelse og rensning af grundvandet. En teori det er altså dannelse og rensning af grundvandet. Grundvand det dannes af regnvand, og det er oftest med i vinteren, fordi at i sommeren der er jorden mere tør, og planterne de bruger meget af regnvandet. Når regnen det rammer jorden, siver det ned i jorden, og vandet for et år siden, det kan så ikke blandes med vandet i forrige år. Når vandet nedsives, bliver det stoppet på et eller andet tidspunkt, af for eksempel et lerlag eller et kridtlag, og derefter vil det vand fylde hulrummerne nede i jorden, så opstår der en slags vandspejl nede i jorden, og vi kalder det for grundvandsspejlet. Og jo længere det hele tager, jo renere vand vil det blive. Og så har vi opstillet en hypotese overfor hvordan det vil ske, denne forsøg. Og jeg mener at grus vil have den højeste permeabilitet, fordi grund af at jo større det er, jo flere også muligheder jo større grus er, jo mere muligvis også flere hulrummer der er. Det vil sige at vandet kan løbe hurtigere igennem, som det permeabilitet handler om. Og forventer også at grus vil have den største porositet, fordi som jeg har sagt før, at der vil opstå masser hulrummer imellem dem, og det er også det porositet går ud på. Ja. Og så er det vores udførelse. Først vil jeg gerne lige fortælle om hvad for nogle materialer vi har brugt. Og mine materialer det er så 200 gram grus, 200 gram sand og porositetbrør, plastikspærre, stopur, måleglas, vægt, målebånd og skydelærer. Ja, det var det. Og selve forsøget. Først der starter vi med at fylde 200 gram grus ned i porositetbrør og måle højde af gruset ned i rør og den indre diameter af røret. Så stiller vi op, som I kan se i billedet i venstre, så vi behøver at holde den. Ja. Og derefter stiller vi en plastikspærre ned i under rør, som vi kan se på billedet på højre her. Derefter så hælder vi 200 ml vand ned i røret, og når vand rammer grusen, så begynder vi at måle på tid, og vi stopper den først, når vandet er røget helt igennem og ned i bæren. Ja. Og dette resultat det bliver så nedskrevet i skema. Ja, og det samme det var det grus, og det samme gentager vi med sand, og jeg tænkte nok, at jeg ikke behøver at gentage det igen. Det var det helt samme forsøg. Ja, så kommer vi over til resultater og beregninger. Så her til billedet i højre, der har vi beregningsskema til porositet over for grus, og her i midten er det permeabilitetsberegninger. Det resultater på permeabilitet, ja. Og her til venstre, der har vi beregning af porositet over for sand. Og i beregning til porositet, jeg tager et eksempel som grus, så ikke. Og vi har først målt at vi ved at grusen det vejer 200 gram, og vi skal dividere det med 2,65 for at finde ud af hvor meget kubikcentimeter ren kubikcentimeter granit der er. Og 200 divideret med 2,65, det er så lige med 75,4
471 kubikcentimeter. Det er hvor meget ren granit der er. Og derefter beregner vi så den aktuelle rumfang. Vi ved at rørets diameter det er 3 cm, og det vil sige at det er 1,5 cm, og højden den er så 15 cm. Bruger formen pi gange r i n gange højde. Og 1,5 i n gange 15 gange 3,14 bliver så 105,975 kubikcentimeter. Det er altså den aktuelle rumfang. Og så skal vi beregne rumfanget af poren, og det er altså forskellen mellem den aktuelle rumfang og den rumfang af ren granit der. Og vi minuser 105,975, det minus med 75,471, det er altså lige med 30,504 kubikcentimeter. Det er rumfanget af poren. Så skal vi beregne porøsitet i procent, og det gør vi ved at dividere rumfanget af poren med porens aktuelle rumfang og gange det med 100. 30,504 divideret med 105,975 gange 100, det bliver så 28,78%. Det er porøsitet for grusen. Og så har vi også beregnet porøsitet for sandet, og jeg tænker ikke sådan behøver at gentage det, så jeg gentager det meget kort. Ja. Vi ved at også sandet er 200 gram, det vil sige at vi dividerer med 2,65, og det er lige med 75,971. Undskyld, 75,471. Ja. Og højden for sandet i røret det er 13 cm, det vil sige at 1,5 i anden gange 3,14 gange 13, det er lige med 91,845 kubikcentimeter. Og det vil sige at rumfanget af poren det er 91,845 minus med 75,471, det er lige med 16,371. Og ja, samme måde vi regner porøsiteten på i procent, det gør vi, og vi får svaret at porøsitet i procent af sand, det giver 17,82. Ja, det var porøsitet. Og så kan vi se permeabilitet. Permeabilitet handler om hvor hurtigt vandet går igennem, og vi kan se her grus, der tog det 17 sekunder for at vandet kom helt igennem, og det var 200 ml vand, og vi fik 124 ml vand igennem, og så det betyder at der er 76 ml tilbage ned i jordprøven. Og sanden, der tog det 20 minutter og 7 sekunder, og det samme der er 200 ml vand, og næsten det samme som grus, lidt mere der er vand der gik igennem, der er 126 ml vand der gik igennem, og 74 der blev der stadig. Så vi kan tydeligt se at grus har det højeste permeabilitet. Og så kommer vi til diskussioner af fejlkilde. Og en af vores meget store fejlkilde, det er at der sidder en sten fast i røret af sandens rør, så det tog 20 minutter for den at komme igennem. Ikke for vandet at komme igennem vores sand. Og det er en fejlkilde der kan ske meget tit. Og en anden fejlkilde det var at meget sand det løb med vand ned i plastikbæren, så det blev meget svært for os at finde ud af hvor meget egentlig vand der løb igennem røret. Ja, så kommer vi ved konklusionen. Ved vores svar på det data og resultat kan vi se at grus har en større porøsitet og permeabilitet. Og selvom der sker en fejlkilde, vil grus stadig være hurtigere end sand. Og det var det.